Her er kronprins Frederik med badehætte og brille klar til at hoppe i vandet for at gennemføre den 3,8 km lange svømmetur. Og efter en lynhurtig omklædning så fortsatte Ironmanen så med en cykeltur, hvor prinsen cyklede de her 180 km på 5 timer og 25 minutter. Og billederne her er så fra det afsluttende maraton i centrum af København. Den 45-årige kronprins er godt træt her. Den sidste del af maratonløbet, der brugte han mellem 6 og 7 minutter per kilometer, men publikum huder altså her, og her kommer kronprinsen så i mål på denne her Ironman-distance. Og som man kan skimme det her i baggrunden, så var hans hustru, kronprinsesse Mary, og de ældste børn, prins Christian og prinsesse Isabella, med til at heppe på farmand, som i øvrigt kom i mål i en samlet tid, som hedder 10 timer, 45 minutter og 32 sekunder. Alright, 13, Tim Bjørne, Copenhagen is off. The girls out there fighting for position with the pink caps. That's the ladies, everyone. Give her a big hand. Tidligere skal man tænke på noget specielt eller et eller andet for at få hjernen til at overvinde kroppens signaler. Jeg skulle sige, at jeg kiggede lidt ned faktisk, jeg er meget lige ned foran mig. Så tænkte jeg bare på at holde en god balance der. God balance, det var faktisk meget godt. Ruten gik jo forbi deres hjem, Malienborg. Hvad betød det, at der var nogle specielle, et specielt heppekor dernede? Utroligt og fantastisk meget at sige. Enestående er selvfølgelig min familie hæpper, og rigtig mange af mine venner også, men at få så stor en opbakning af folk, københavnere og sikkert også andre danskere fra hele landet, det er meget, meget, meget taknemmelig for. Det betyder virkelig. Hvad betød det, når de hørte, at de blev hæppet frem derude? Hvad gjorde det ved dem? Kunne de mærke det? Det var lidt øredøvende
klar for øvrigt. Jeg kender mig bare at løbe under broerne. Det tog jeg til mig, og det var fantastisk. Hvornår havde de besluttet, at de ville løbe den her Ironman? Ja, det har været sådan lige pludselig, det er opstået det her for ikke så længe siden. Nej, for et par år siden. Og så bare man bygget op i sig stille, og uden at sige, at det skal nå. Man bygget op med nogle sportsbegivenheder, og det skal være sjovt. Så det har været sjovt at træne, og det har været spændende at komme op til det her. Så lige nu er jeg rigtig glad, virkelig glad, at det er klar. Kan vi ikke... Hvor? Vil han ikke gå? Han er træt. Han er ude på, hvor det er.